Når man har været her i 50 år, og nu er 88 år, så kan I nok forstå, at det er fordi, det er et vidunderligt sted at være. Man får altid hjælp og støtte. Jeg kunne jo have været pensioneret, da jeg blev 70, men det havde jeg så slet ikke lyst til. Jeg kunne ikke undvære at komme herind. Ligesåvel som i min egen undervisning, det er ikke mine elever, det er min gymnastikfamilie. Og hver gang der kommer et nyt medlem, så er det bare en ny en, der bliver optaget af familien. Og det bliver den ikke kun af mig, men også af alle de andre, der har gået i mange år. Jeg har elever, eller som jeg siger, jeg har nogen i familien, som også har gået i 50 år. Og jeg har nogen, der har gået både 45 og 35. Og så kommer der sådan en lille ung pige, så kommer hun ind, og så siger hun, kan du kende mig? Og så kigger jeg på hende og siger, nej, det er også 31 år siden, jeg gik hos dig, og nu kom hun igen. Og det er jo simpelthen så dejligt, når familien samles igen. Så det at være her på stedet i USG med hjælp og trøst, og altid villig til at støtte og hjælpe, den tryghed, der er herinde, den findes ikke nogen andre steder, det tror jeg ikke. Så jeg har faktisk lovet at blive ved til jeg 100. Så nu kan vi så se, at vi kommer også, når jeg bliver 100. Men nu ser vi foreløbig, at det kun 88. Tak.